Jeg hedder Rikke Holmgaard. Jeg er HR-direktør for Samsung i Aalborg og Samsung i Cambridge. Sammenlagt på de to lokationer er vi ca. 250 medarbejdere. På verdensplan er vi over 333.000 ansatte i Samsung Electronics. Samsung er et sydkoreansk firma, har afdelinger og udviklingskontorer over hele verden, og heriblandt jo så her i Aalborg. Jeg synes, at erhvervslivet i Aalborg det bobler på den fede måde. Der sker en masse, både i helt små mikrovirksomheder og også i større koncerner. Vi kan se det herude på Novi, der kommer flere og flere bygninger, flere og flere navne nede på tavlen nede i receptionen. I forhold til internationale vækstmuligheder for Samsung, der tænker jeg, at Aalborg er en rigtig fin lokation. Og uanset hvad jeg kan komme i tanke om, vi kunne finde på at kigge på, så tænker jeg, hvorfor ikke i Aalborg? Som afdeling af en stor international koncern, synes jeg, at det er uproblematisk at være i Aalborg. Det er nemt for vores gæster at komme rundt i byen og komme herud. Folk taler godt engelsk på hotellerne, i taxaerne og også på restauranterne. Vi har ikke sådan et aktivt igangværende samarbejde med Aalborg Kommune, men jeg har stor tillid til, at hvis og når vi skulle få brug for noget, at vi så kunne få de rigtige folk i tale, og at vi ville blive lyttet til og taget alvorligt. De kontaktpersoner, jeg har, synes jeg er professionelle og imødekommende. Et lille eksempel her på, uden at komme i detaljer, er et samarbejde, vi havde med Aalborg Events omkring en idé, vi fik omkring noget, som måske over tid kan havne i Aalborg. Den tror jeg stadigvæk på, den lever endnu. I forhold til Aalborgs betydning for Samsung, så tror jeg, at vi for dem står for en kombination af mange positive kvaliteter. Ordholdenhed, professionalisme, hårdt arbejdende, humor og også en vis beskedenhed og ydmyghed. Så i forhold til, hvad vi betyder, der kan jeg ikke sådan lige sætte fingeren på én ting, men jeg ved, at de ved, at der findes noget, der hedder Aalborg. Fordi sidste år, da jeg var til en konference i Sydkorea, hvor most senior guy kommer ind i lokalet og skal tale om, hvordan tingene er gået, der starter han med at sige, at han vil gerne anerkende de resultater, vi i vores team har opnået, og så bliver man da super stolt, når man sidder der i et stort auditorium, og han pludselig siger Aalborg.